debathjørnet. Krisen i Ukraine har i dag ledt til en konflikt mellem NATO og Rusland. Nu går spørgsmålet på, om man skal gribe ind i Ukraine. Jeg har i aften to dejlige teoretikere med mig i studiet, Amalie og Emma, der skal debattere krisen i Ukraine. Emma, hvad mener du om at gribe ind i Ukraine? Jeg synes ikke, at en organisation som NATO skal gribe ind over for Rusland, fordi det for det første er brud på suverænitet, og herudover så kan det også skabe krig af større omfang, fordi Rusland jo efter den kolde krig føler, at der har været en aftale, som gør, at Ukraine ikke skal være en del af EU. Så det er klart, at indgriben vil provokere Rusland så meget, at det vil blive en meget større krig. Du mener altså bare, at det vil gøre ondt værre? Ja. Amalie, hvad siger du til det? Jamen, jeg synes netop, at NATO skal gribe ind i Ukraine, fordi hvis vi lader Ukraine være, så vil det netop føre til krig. Og hvis Rusland de får lov til at gribe ind og overtage Ukraine, så vil de automatisk også overtage de omkringliggende lande. Og så i det lange løb, så må NATO alligevel gribe ind. Men man kan sige, at hvis Rusland får så meget magt, så vil det også skabe en magtbalance, en terrorbalance, hvor Vesten og Rusland vil stå sådan i skak over for hinanden. Det vil være sådan en bipolaritet, der måske vil kunne fungere. Jo, men problemet er, at man ikke ved, om det vil skabe en magtbalance eller give Rusland magt til at føre krig. Og de har jo også gjort omverdenen meget opmærksom på, at de er i besiddelse af de her atomvåben. Og hvis de først udgør den her modpol til USA, jamen så er det for sent at forhindre situationen i at eskalere, fordi Rusland vil have den her enorme magt. Men de havde også atomvåben i en kold krig, og der blev de ikke brugt, så man kan sige, kold krig er et eksempel på, at det måske godt vil kunne fungere, det her med, at de står i skak over for hinanden, og der er ingen af dem, der tør gribe ind militært, fordi de kan få det lige tilbage igen. Er der så overhovedet en løsning på den her konflikt? Altså man kan sige, hvis man tager Huntingtons teori, så er det i hvert fald en svær konflikt at løse, fordi det er mellem civilisationer. Det er nogle vestlige værdier, der står i kontrast til de russiske eller østlige værdier, og Rusland føler jo nok også, at Ukraine bør tilhøre dem, og hvis Ukraine bliver en del af EU, bliver det også en del af de vestlige værdier. Så på den måde bliver det en meget intens situation, som er meget svær at løse. Også for eksempel så den homolov, der er blevet indført i Rusland for nylig, den passer overhovedet ikke overens med de vestlige værdier, så det viser bare den her kontrast, der er. Jamen, det står meget klart, at Ukraine det ikke er en samlet civilisation, og mange og en stor del af befolkningen af Ukraine, de ønsker jo netop at blive en del af Vesten og NATO. Og derfor så er civilisationen ikke i stand til at handle samlet, og der er samtidig også opbakning indenfra. Okay, hvis vi så afslutningsvis siger, at Rusland bliver den her kæmpe stormagt, hvilke konsekvenser vil det så have? Jamen, jeg tænker, det vil have fatale konsekvenser, fordi at Ruslands kultur og så videre, den ikke rigtig stemmer overens med Vestens. Så på den måde, så vil det ikke fungere optimalt. Selvfølgelig, som jeg også sagde før, så vil det være to forskellige civilisationer, men man kan sige, at ved den kolde krig, der fungerede det altså fint, det her med, at der var en bipolaritet, og det endte ikke i nogen krig. Vi skal have tusind tak, fordi I kom, Amalie og Emma.